til lille mor her. Hva? Ja. Jeg tror da, han nærmer sig de 4 kilo. Tror du det? Ikke helt. Nej. Men? Vi fik med mål i onsdag til 3,7, men det er jo ikke præcist. Nej, det er det. Men altså, han vejer, nu skal vi se. Der har nu været meget. Han vejer 38. 3.8. 20. 3.8. 3,820 grams. Yeah. Så jeg har alle cifrene med, og fin meget hår har han. Så ser vi, nu ligger den på 11 cm her. Jeg får dig til at holde her. Centimeter mod. Så holder den her fast. Så ligger den på der 62. 51 centimeter. Så måler han hovedmål. Det største hovedmål her. Right. Ja. Skal lige gøre det nøjagtigt. 36 centimeter. And how is the stomach? Really quiet now. Yeah. That's 35. 35 centimeter. Den er flot. Ja. Så undersøger jeg ham lige. Ja. Ja. Og det jeg lige mærker efter her, det er jo hans fontanella, de her bløde, han har sådan et blødt punkt heroppe. Ja. Det er noget soft. Mm. You just have to be careful about it. Vil du mærke det? Har du mærket det? That's why you can feel it here. Ja. Ja. Det der var kraniepladerne, de ikke er rigtig vokset sammen endnu, ikke? Ja. Ja. Det skal jo også være sådan, det kan give sig. Baby shower? Baby shower? You mean wash? Ja, nej, det gør vi Wash the baby, we don't wash the baby. We do that when we come home. Just silent crying to watch. Jeg undersøger en linie gane. Og det man undersøger for der, det er sådan skjult. Om der skulle være sådan en skjult ganespalte, det er meget sjældent. Ja, okay. Har I set ham, har begge øjne åbne? Ja. Det er godt, så vil jeg ikke tvinge ham. I har set hans øjne. Ja. Så vil jeg ikke tvinge ham til det her. Det har jeg. Ja, det er godt. Nogle gange så kan de have lidt svært ved at åbne øjnene også, fordi det er lidt hævet. Ja, selvfølgelig, ja. Men ser du ikke så? I can see that it all has been very fast when you the delivery because his head is not hvad hedder det? Not big. No, he's very fine. That's what I'm trying to say. He's very fine.